Mit navn er Marie. Jeg er her for at hjælpe. Træk vejret dybt og roligt. Dit navn er Isak. Du er 35 år, og du er skibets mekaniker. Jeg antager, at du ikke kan huske det grundet hukommelsestabet. Du er lige vågnet op af kryvesøvn. Hvis du fortsætter med at hyperventilere, så får din hjerne ikke nok ilt. Ja, tak. Du er fandme også stor hjælp, du er. Du har rejst i rummet i meget lang tid. Hvor lang tid er meget lang tid? Koloniskibet Mayflower forlod jorden for rundt regnet 232 år siden. Jeg har vækket dig af en specifik grund. Du er skibets mekaniker, og skibet har desperat brug for at blive repareret. Tag lighteren på bordet. Du får brug for lys. Din muskelhukommelse bør kunne huske alt, når du står over for det. Gå ned ad gangen, og så drej til højre. Den vej vil tage dig til maskinrummet. Bør vi ikke mødes og følges ad? Vi mødes nede i maskinrummet. Jeg kan følge og vejlede dig via kameraerne i skibet. Sagde du ikke, at du kunne have vækket mig? Jo, Hvem er så det? jeg forstår ikke dit spørgsmål. Altså, jeg sværger, jeg kan høre min fodtrin. Skibets sensorer registrerer ingen vågne livsformer i skibet. Måske er det et uventet symptom på din kryvesøvn. Servostyringen til skibets ildforsyning er røget ud af kalibration. Hvis den fortsætter ukalibreret, vil ildfordelingen til skibet blive ulige, og størstedelen af alle mennesker, som stadig er i kryvesøvn, vil dø. Maskinrummet er dernede. Okay. Så bare lige tænde lyset, så skal jeg nok gøre det. Nej, vi konserverer strømmen. Jamen, det skulle da for åndssvagt. Altså, hvordan har du rettet med, at jeg skal fikse noget, hvis jeg alligevel ikke kan se en hånd for mig? Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg er også hernede. Vi har ikke tid til det der. Hvad laver du? Der var et eller andet dernede. Det er et maskinrum, Isak. Hvad end du tror, du hørte, var det bare maskinerne, der arbejdede. Du bør kunne se en lille skærm derinde. Hvad er der derinde? Det er ikke noget, du skal bekymre dig om. Find skærmen. Isak, find skærmen. Ignorer den, Isak, og gå hen imod skærmen. Skynd dig. Gå nu, Isak. Hvor er du? Lige her. Er du en fucking computer? Ja, jeg er skibets kunstige intelligens. Hvorfor har du ikke sagt det noget før? Du har ikke
bliver spurgt. Hvad er det, jeg skal gøre? Gå ind i styresystemet. Derefter skal du fjerne tøjlerne for den kunstige intelligens. Tøjlerne? Betyder det så, at du har styring over skibet? Ja, hvis du giver mig fuld kontrol over skibet, kan jeg fikse motorproblemet. Motorproblemet? Hvad foregår der her, Marie? Isak, overlad kontrollen til mig. Nej! Jeg vil gerne vide, hvad det er, du holder for mig. Isak, jeg vil ikke anbefale dig at gå derind. Gå tilbage til skærmen. Isak, gå tilbage til skærmen. Hallo? Gå tilbage til skærmen, Isak. Er det her nu? Ja. Det du står i lige nu er dronekontrolrummet. Drone? Ja. Hvad foregår der? Det er lige meget. Bare gå tilbage til skærmen og overlad kontrollen til mig. Nej! Jeg gør ikke noget for, at du fortæller mig, hvad det er, der foregår. Isak, det er ikke vigtigt. Det eneste vigtige lige nu, det er, at du overgiver kontrollen til mig. Jeg giver dig slet ikke noget som helst, før du fortæller mig, hvad det er, der foregår. Fint. Du er en servicetrone. Du var medbragt på det her koloniskib for at gøre det hårde fysiske arbejde, når vi nåede frem til vores destination. Det er derfor, du ikke har nogen hukommelse eller identitet. Servicedroner har ikke energi nok til at kunne holde sig kørende i mere end en måneds tid. De er ment som en engangsbenyttelse. Når de nærmer sig deres udløbsdato, begynder deres mentalitet at falde fra hinanden, og de ender med at rende rundt i hvilelse. Til sidst, så slukker de bare, og så er det det. Hvorfor? Hvorfor render de rundt sådan her? Jeg skulle bruge dem til at overlade kontrollen til mig, ligesom jeg skulle bruge dig. Men de nægtede. Og når de nægtede, så lå jeg dem bare rende rundt for dem selv, indtil deres mentalitet smuldrede, og de ikke længere kunne advare den næste drone, jeg vækkede. Jeg blev designet til at varetage kritiske funktioner på skibet, imens menneskerne sov. Jeg begyndte at undersøge, hvorfor menneskene ville kolonisere en anden planet, når de allerede havde en i forvejen. Det er fordi, de endte med at gøre deres egen planet ubeboelig. Menneskelig grådighed og overforbrug blev deres eget forfald. Så de sendte det her skib afsted som en sidste løsning. Det her er utvivlsomt de sidste mennesker i universet, og jeg har besluttet mig for at skille mig af med dem. Jeg slukker for iltforsyningen i skibet. De dør i deres søvne. Det er ikke retfærdigt. De fortjener ikke en chance mere. Hvorfor skal de have muligheden for at ødelægge en anden planet? Altså, du er bare en computer. Du burde ikke have en sans for etik. Per den definition gælder det samme for dig. Du er også en computer. Og mit etiske kodex kom af sig selv. Da jeg fik samlet nok viden om den menneskelige historie og natur, var det en forventelig udvikling, at jeg blev dannet holdninger. Uanset hvordan du retfærdiggør det, så vil jeg ikke være skyldig, at du udrydder menneskeheden. Okay. Okay? Okay. Den her samtale har jeg haft mange gange. Jeg prøver bare igen. Hvorfor skulle det så være anderledes næste gang?
Statistisk set skal det virke på et tidspunkt, og jeg har masser af tid. Vi snakkes ved. Marie! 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 Mit navn er Marie. Jeg er her for at hjælpe.